Hej alle sammen, velkommen til RepairGuide.dk. Weekenden er næsten ved at banke på døren. Vi skal have lavet en reparationsvideo i dag. Ikke en dimsevideo, men en reparationsvideo. Vi skal have lavet MacBook fra, jeg tror nok, den her MacBook er fra 2015-2016. Det var en MacBook, som havde et særdeles opsvulmet batteri, og der var også en harddisk, eller en SSD hedder det vel, som var defekt på den her MacBook. Men derudover ikke de store problemer. Det kunne gå hen og blive en rigtig dyr operation, hvis man tog til en Humac-butik, hvis de overhovedet ville lave sådan en her for dig. De ville nok sige, at du skulle købe en ny maskine. Men disken er altså skiftet på den her, for jeg havde noget reserve liggende. Men i dag skal vi skifte batteriet, som jeg købte på Amazon for ikke så lang tid siden. Der er altså MacBook-batterier og laptop-batterier det hele taget at få på Amazon. Jeg har faktisk ikke været ude for at få noget skidt, men kig dig nu godt for. Kig på reviewsene, hvis du er inde og skal købe noget af det her. Så jeg er lidt spændt på at se, om det her 500 kroners batteri, faktisk et ret avanceret batteri, det gav jeg 500 kroner for, tror jeg nok 500-600 kroner. Jeg er meget spændt på, om det fungerer og fungerer optimalt i den her MacBook. Jeg håber, jeg har købt det rigtige batteri. Lad os gå over til arbejdsbordet og snak lidt om det her, fordi jeg har allerede taget batteriet ud, og det har jeg altså ikke filmet, men vi kan tage en lille snak om det. Ja, jeg har allerede taget batteriet ud af den her MacBook, som I får lov til at se bunden af lige om lidt, og her er det nye batteri. Det kommer i sådan en kit, hvor man endda har fået skruetrækker med, så hvis ikke man havde kunnet skille den ad, jamen så kan man altså skille den ad nu, så det er jeg meget, meget spændt på. Man skal lige huske på, at det her det er lithiumbatterier, så man skal passe meget på, at man ikke får punkteret dem her, fordi så kan der altså gå ild i dem her. Måske kunne de rent faktisk eksplodere, worst case scenario. Men nu skal I bare se her, det er en forfærdelig operation at skal igennem på sådan en MacBook her. Det her er en model 1505. Hvis man skal have batteriet ud af sådan en her, så er de limet ned i bunden her af MacBooken med noget fuld stændigt vanvittigt tape. Det er næsten umuligt at få det her tape af, og det er også det, som kanylen her egentlig symboliserer, fordi tricket er, man kunne bruge varme. Jeg har set nogen bruge varme, det er jeg ikke så glad for, fordi der skal bruges ret meget varme, og jeg synes ikke, det er nogen god idé at sidde og varme nogle lithiumbatterier op til en høj temperatur. Så ideen er, at man tager, jeg fyldte den her kanyle op med rensebenzin. Og hvis vi så forestiller os, at batterierne ligger her fuldstændig tapet til, man kan altså også bruge aceton, det er også okay, så tager man en kanyle, og så begynder man stille og roligt at sprøjte benzin eller acetone ind under batteriet. Og den her væske her vil så opløse klistret, som I også kan se på de her billeder, hvor jeg er ved at tage batteriet ud. Så opløser det klistret, og så kan man med lidt gefylung, altså få stille og roligt løftet de her batterier ud igen. Det er noget forfærdeligt noget, det er lithiumbatterier, så man skal virkelig passe på, at der ikke sker noget med de her batterier. Så alt det her er klaret. Nu er den her selvfølgelig lidt møgbeskidt, så jeg tager lige noget mere rensebenzin og lige rengør den lidt hernede, inden at vi fortsætter. Den er også blevet blæst igennem, men jeg kan se, der er lidt ser ud som om, den måske har haft lidt væske på et tidspunkt. Men ellers så kører maskinen altså fint, og jeg har også skiftet SSD'en op til en, der virker. Jeg ved faktisk ikke, om den er 128 eller 256, den her. Det gør nu heller ikke så meget. Jeg rengør lige, og så skal vi have monteret det nye batteri. Ja, så er maskinen rengjort. Alle de sidste klisterrester er nu ude. Det er noget forfærdeligt klister, men det kommer altså rimelig nemt af med rensebenzin. Her sætter jeg batterikonnektoren på som det første. Man burde måske egentlig vente med konnektoren til sidst, men det er altså nemmere at styre batteriet ordentligt på plads, hvis konnektoren sidder der. Det kan være svært at sætte konnektoren rigtigt på plads bagefter. Så skal vi have højtalerne på. Dem skal man altså sætte på efter, at man har sat batteriet i. Det er ret simpelt. Her tester jeg lige bundcoveret, at jeg ikke har lavet nogen fejl, så jeg ikke kan sætte bundcoveret på.
Jeg tjekker lige, om det passer. Det gør det, og så kan jeg fortsætte min installation. Lige trykke batteriet over på plads. Højttalerne sidder, hvor de skal, og vi skal have nogle skruer i, så vi lige kan holde på det hele, inden at jeg tester maskinen. Så skal vi have beskyttelsesplastikken af batteriet. Det er til sidst, man tager det her af, fordi den holder lidt samling på batteriet. Det er separate elementer, det her batteri er bygget op af, så plastikken kan altså lige hjælpe med at holde lidt på det. Så skal vi lige have testet, om vi rent faktisk kan boot den her maskine, hvis der er noget strøm på batteriet. Og jeg kan så fortælle, at der er faktisk 30% var der af strøm på. Og det ser ud som om, at maskinen booter. Ej, hvor dejligt. Nu var det også en SSD-disk, jeg satte i, der var MacBook-system på, så det gør det lidt nemmere. Her tjekker jeg lige, om blæseren også kører på den her Retina-maskine. Det ser rigtig, rigtig fint ud det hele, og er pænt rengjort. Vi får et login-vindue, så lad os prøve vores super high-tech kode. 1234. Og så er vi inde på MacBook'en. Det ser rigtig, rigtig godt ud. I skal nok få en konklusion her til sidst med oplevelsen med det her batteri. Vi skal selvfølgelig lige have gjort det sidste rent, og de her skærme kan være sindssygt svære at få rene. Jeg bruger en mikrofiberklud til den, fordi der er sådan en coating på. Det er glatrens på en klud, og husk at sprøjte på kluden, ikke på maskinen. Og så lige få tørret alle de fedtede fingre af. Så skal de sidste skruer på plads i bunden af maskinen, og så er vi sådan set good to go. Det blev rigtig, rigtig godt, det her projekt. En SSD-disk og et nyt batteri til 500 kroner. SSD-disken, hvis ikke man har den i forvejen, så koster den omkring en 1300 kroner seddel eller noget den stil ud på nettet. Vi skal også lige tjekke, at vi rent faktisk kan lade. Vi får en grøn lampe, og så får vi selvfølgelig den velkendte orange lampe, så den her maskine lader altså også rigtig, rigtig fint. Ja, det var udskiftning af et MacBook-batteri på en MacBook Retina fra 2013. Det er ikke raketvidenskab. Hvis man har en lille bitte smule teknisk snille, så kan man altså godt finde ud af det her selv. Man behøver ikke have 25 års erfaring med et B, som jeg har. Det gjorde det måske lidt nemmere for mig alligevel, men så mange skruer er der ikke, og bare være opmærksom på, at når man sætter batteriet ned i kabinettet, man har taget det her beskyttelsesplastik af fra tapen, så sørg for, at det batteri bliver sat ordentligt, for du får det ikke af igen, hvis du har sat det forkert. Men det var nu altså ikke så svært. Jeg testede også batteriet, fordi det er jo altså et ukendt brand, det her. Jeg har endnu ikke været uheldig med batterier fra Amazon, både til PC'er og til MacBooks har jeg faktisk været heldig. Se dig nu godt for, kig på reviewsene, hvad andre folk siger. Men der følger også en lille folder med til det her batteri her, hvordan man bør starte med et nyt batteri. Man skal altså lade batteriet helt op, og så skal man dræne batteriet, og så skal man lade batteriet op en gang til. Det er fortalt i manualen, hvordan man får sådan en batteri op at køre, så det bliver kalibreret ordentligt. Jeg testede den her MacBook Retina med det nye batteri, en fuld opladning efter 2 cycles, og så satte jeg Avatar-filmen på, som var 2 timer og 3 kvarter næsten. Da jeg nåede 5 timer, jeg startede filmen igen 5 timer, og det er med fuld blus på skærmen, altså lysstyrken på skærmen, og så et hak ned. Så vi er næsten på fuld knald på skærmen. Der er meget lys på den her skærm. 5 timer videokigning, så var batteriet nede på 5%. Det er rigtig, rigtig godt gået. Det er de færreste PC'er, der kan klare så lang tid. Jeg tror, min Asus PC har noget, der ligner 2,5 timer max ved almindelig brug, så er den sgu flad for strøm. Og så prøvede jeg at lade batteriet igen og simulerede, at man brugte maskinen igen. Lysstyrken ned et hak. Man kan væsentligt forøge batterilevetiden ved at skrue et par ekstra hakker ned i lysstyrke. Men altså et hak fra fuld styrke. Og der fik jeg efter 6 timers brug af maskinen, der var batteriet på 25%. Så det er rigtig, rigtig fint det her. Og der var heller ikke nogen lader med til den her maskine, så jeg skulle ud og have en MagSafe 2 lader også. Hvis man skulle købe de her ting i Danmark, så ville det koste en bondegård. Så ville det næsten ikke kunne svare sig at lave den her maskine. Men altså et batteri til 500 på Amazon, en MagSafe 2 lader
til 200 kroner på Amazon. Det er 700 kroner, så havde jeg ganske vist SSD'en i forvejen. Men alle pengene værd for at få lavet den her MacBook Retina. Virkelig, virkelig lækker maskine. Den er faktisk så lækker. Jeg er normalt ikke MacBook-bruger, men den er så lækker og så nem at tage med i sengen og holder så godt batteri, at jeg tror faktisk, jeg beholder den. Det kan også være, at den kommer til salg i butikken til en eller anden pris. Hvem ved? Men ja, lidt PC-rip i dag fra RepairGuide.dk. Og så er det snart weekend, og bortset fra det, jeg har lige en announcement. Jeg vil foreslå jer, at I ser med på live. Vi har jo live på søndag. Der er livestreaming på søndag. Jeg synes, I skal kigge med der, fordi jeg har faktisk en lidt ærgerlig udmelding omkring RepairGuide.dk-kanalen. Nej, jeg stopper ikke, men jeg har faktisk en lidt ærgerlig udmelding, som vi kommer til at snakke om på søndag. Sådan er livet. Kan I have det rigtig, rigtig godt. Vi ses snart igen. Hygge. Hej hej.